Min chokolade, den er ikke for dyr. Det er de andre, der er for billige. Det er simpelthen ganske enkelt, at hvis man producerer noget enormt hurtigt, hvis man underbetaler bønderne, hvis man har slavebørn i chokoladen, jamen så kan man have det, som folk i dag opfatter som en normal pris, men i virkeligheden bare er alt for billigt. Ordentlighed, det kan ikke købes billigt. Ordentlighed, det er noget, man bliver nødt til at betale for. I vores mørk chokolade, jamen der er kakaobønner, der er sukker, og der er lidt ekstra kakaosmør. I vores mælkechokolade kommer vi mælkepulver fra Tisvin. Og så den allervigtigste ingrediens i vores chokolade er, at vi bruger tid til at fremstille chokoladen. En moderne chokolade bliver måske produceret på 4-6 timer. Vi bruger 5-6 dage, og det kan man altså smage.